I dag skal vi til Tyskland. Vi lige taget hjem til Bigfoot, han havde hjemmevæg. Så har vi lige fået toast, kylling, cola. Godt ikke? Det er det, du kan lide. Så kører vi lige hjem til mig, og så skal vi bare afsted. Så have noget og ej, vi skal faktisk lige forbi vores venner. Pizzamand. Ikke sige det til nogen. Så skal vi finde mig op med pizzamanden. Lalala, op ved pizzamanden. Yeah. Hvor kongerne er næsten ankommet til stedet. Jeg ved, så har vi fandme fået mad. Nu siger du ikke. Den er fed. Så skal vi bare hjem, og så er afsted. I går med? Så er vi på vej, hvordan har du det? Ja, det godt. Lulululu. Kongerne kommet til Flækgaard. Mega fed. Går vi? Ja. Skal du have noget slikbæk? Skal du have noget? Ikke? Så skal jeg over i Brys, fordi at, vi ikke kunne finde nogle bolcher over i Flækgaard. Nolleren. Ja. Fed. Skål! I gang med at pakke bil. Kold fyr. Så på vej hjem igen. Big, han er glad. Han har fået en cola. Han er mega glad. Jo. Som Danmarks Radio er i besiddelse af. Og vi skulle gerne have Motherfucker! Hils på dine fans. Vi kan være glade. Vi skal have noget kylling. Så skal vi i gang med at lege. Ja. Så har vi lige spist. Vi fik kylling, og Big han fik Big Mac. Fordi han er Big. Og så en Mac. Chiller. Chill with glats. Så skal vi hjem og chill, og så er det bare chill. Hvad er der nu, Big? Klokken slut. 18. Er du sikker? Ja, det har været tur til Tyskland med Big og Jeff. Episode 4. Afslå. Nej, faktisk det episode 3. Episode 3. Kort. Så er vloggen slut. Ja. Det bliver en god tur. Det går ikke. Og vi ses. Hej.